Na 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 na. På en skole i Midtjylland, hvor himlen altid er blå, går der både drenge og piger, og de er altid ovenpå. Der går de bedste lærerum på en skole, som er samlingspunkt. De skal lære os alle fag, gøre stærke hver især. Ingen overlades til sig selv. Stedstrup skole, den er helt speciel. Na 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 na. På den lange skoledag skal vi huske at hygge os, så når det bliver fri kvarter, skal pigerne lege og drengene slås. Kun så længe det er for sjovt, man skal huske først at spørge om lov. Så er der plads til alle mand på Stedstrup skole i Danmarks land. Ingen overlades til sig selv. Stedstrup skole, den er helt speciel.